alle sammen, og velkommen til den video her. Den video her, det bliver sådan lidt en hyggelig, sjov lege-video, hvor det er, vi lige skal prøve at lege med de to kemier, der står her. Og det bliver sådan lidt, nogen vil måske sige, at det bliver sådan noget, eller en hybridvask. Og jeg vil sige, det er ikke helt derudaf, men det er sådan lidt derovre af. Og så, hvad er en hybridvask? Det skal jeg lidt lige prøve at komme ind på i en nærmere video, hvor det er. Men det vi skal i den video her, det er at vi skal tage, hvis vi tager den her AF, Active Foam, og de er begge to fra Koch Kemi af, der tager vi den her, og så putter vi den i vores pumpesprayer her, så den her, og så vander vi den op i sådan en 1 til 8 stykker, hvor der vi tager 100 ml af Active Foam, og så regner vi med, at vi tager 800 ml vand og putter i, så 900 ml i alt. Og så påfører vi det ud på bilen som forvask. Og så lader vi lige sidde på i et par minutter og hygge sig. I dag er solen ikke lige så meget fremme som i mine tidligere videoer. Så der kan vi bedre lige arbejde lidt med det. Men det er det, vi kommer til at gøre med forvasken. Og der hvor det så bliver lidt anderledes, det er så, at vi tager den her. Og det er også der, hvor det er, vi så lidt eksperimenterer og leger lidt med det. Som jeg godt ved, jeg godt kan lide. Men vi tager den her Rapid Rinseless Wash RW. Og så putter vi den også i vores pumpesprayer. Og jeg tænker, at vi blander den op i sådan en 1 til 9 stykker. Sådan for at den ikke bliver alt for kraftig. I og for sig med, så kan vi godt opleve, at det kommer til at blive sådan lidt fedt i det. Men det gør vi. Og så påfører vi det med pumpesprayeren ud over bilen. Ud på bilen. Og så tager vi sådan en her. Som jeg har. Sådan en svamp her. Det her fra noget, der hedder NDS, altså Nordic DD, tror jeg det er. Nordic Detailing Supplies. Ja, det er Kaka Freaks eget mærke. Og det er sådan en svamp, der er udviklet til at lave skyllefri vaske med, eller hybridvaske, eller noget, hvor det er, vi skal da berøre på en lidt anderledes måde med den her sæbe her. Fordi det der er med den her, det er jo, at den indkapsler snavset, frem for at samle det op, og så skyller man det ned i en skyllespand, og så tager sæbe op bagefter, og så vasker videre, altså med en vaskehandsk. Det den her gør, det er, at den indkapsler det på en anden måde, og så den svamp, den har sådan nogle lameller. Jeg ved faktisk ikke, om man kan se det på videoen her. Kan I se det? Der. Så snavset, det sætter sig op i de her lameller her, og gemmer sig. Og så er det derfor, at man, det er ret vigtigt, at man lige tager hyppigt, og så lige dypper den ned i sin skyllespand. Og vi kan godt nøjes med at tage en spand, hvor det bare kun er ren vand i dag. Fordi vi påfører jo sæben her, med den her pumpesprayer, på lakken. Hvor at normalt, der vil man jo tage den her, og tage sådan en 20-30 ml, det er meget drøj i brug. Putte det ned i en skyllevaskespand med sådan cirka 10 liter vand eller sådan noget. Og så døber man spanden i hver gang, når det er ned i spanden. Men nu har vi jo påført det på med pumpesprayeren, så vi har kun en spand med bare med godt og vel 10 liter vand eller sådan noget. Rent vand. Kun vand. Så det er sådan, det kommer til at være. Og det er også der, hvor det er, at vi gør det lidt utraditionelt på den måde, man bruger den sæbe her på. Det er jo faktisk, at det er jo ikke en, der skal sprøjtes på, eller skummes på, eller noget som helst. Det er jo en, der bliver påført med sin svamp ned i, fra sin skylle vaskespand. Men der, hvor det er, vi så går ind og bryder lidt den her traditionelle måde, man gør det på, det er ved, at vi tager det med vores pumpesprayer, og så blander det op på forhånd. Og det er også der, hvor der lejen kommer lidt ind i det, for jeg vil gerne lige prøve at se, hvordan det fungerer. Og om det er endnu mere effektivt, eller i hvert fald mindst lige så effektivt, som det er, når det er. Så det er det, vi gør. Og så tager vi af med vores tørhåndklæde bagefter. Så, og vi tager selvfølgelig lige vores fælge, og jeg tager den her i dag. Den her Magic Wheel Cleaner. Også fra Koch Kemi. Og så lige bruger den til at lige at hygge, eller for på fælde, så de lige kan hygge sig lidt. Fordi at selvom det er en elbil, så bliver det altså stadigvæk, der kommer stadig flyrust op fra andre trafikanter ud i trafikken, så det er sådan noget, der går hurtigere, man lige regner med. Især når hvis man kører i en tæt trafik og kører meget i sin bil, så er det noget, der kommer ret hurtigt på. Så ja, det er det, vi kommer til, og det er faktisk den video her kommer til at handle om egentlig. Det er det her med, at vi lige skal prøve at putte den her i en pumpesprayer, og så lige prøve at se, hvordan det kommer til at fungere. Men jeg tænker bare, lad os gå op til bilen, og så få startet vores vælge, og så se, hvordan det kommer til at gå med det. Så vi kommer til vores bil her, som vi kan se, holder her og hygger sig. Så vi tager lige vores fælgerens her, og så lige fyrer på alle 4 fælge rundt. Så lader vi lige sidde på og hygge sig.
Og som vi kan se, så er der jo lidt tåget rundt omkring, og der er ikke super meget sol, så vi kan fint arbejde med det her, så vi har lidt mere tid at arbejde med. Især når det er, at vi arbejder med basisk kemi, så er det jo ret vigtigt, at det ikke tør ud. Det er det selvfølgelig generelt, men lige især i dag, eller når der er meget sol fremme, hvis det er, og så vi ikke skubber vores kemi på, så har vi altså noget kortere tid at arbejde med. Så vi får det her rundt på bilen. Vælge. Nu forventer jeg ikke, at der kommer til at være super meget farveskift på, i og for sig med, at vi ikke har kørt særlig meget mere, siden vi vaskede den sidst. Men nu får vi se, hvad der sker. Jeg kan i hvert fald se, at de er pænt snavsede. Men sådan er det jo, når der man kører en del kilometer. Sådan der. Så har vi fået sprøjtet alle 4 fælge ind, og så lader vi lige sidde i en 2-3 minutter lige og hygge sig. Det kan det fint i dag, når det er, at solen ikke er mere fremme. Og så når det har siddet i en 2-3 minutter og hygge sig, så tager vi vores forvask. Jeg har det blandet op her med den her Koch Kemi Active Foam. Jeg har blandet den op i 1-9. Så det tror jeg det bare på udover. Og så lader vi det sidde på det kan sagtens sidde på i en 3-5 minutter eller sådan noget, når der er solen ikke er mere fremme i dag. Og så spuler vi af bagefter. Og så prøver vi lige at se, hvordan det er. Især bagklappen, der er det altså meget slemt om. Jeg tænker faktisk, at vi tager bagklappen først, så kan I lige prøve at se, hvordan det ser ud. Og så kan I se sådan en halv-halv, hvor man kan se, hvor jeg har sprøjte på, og så lige spuler af. Og så hvor der ikke er gjort noget. Så det tænker vi gør. Ja, som I tydeligt kan se, så er der væsentlig farveskift på, må man sige. Ja, på bremseskiven og kaliberen også. Så det er det jeg siger. Selvom man kører elbil, så er det mega vigtigt at bruge flyvrosfjerner og fælderens og så videre på bilen. Også nu gav vi selvfølgelig en grundbehandling sidste gang ved vaskeren, så er der ikke nogen grund til at putte det på hele lakken. Men som vi kan se, så kommer der rimelig meget flyvros på. Så det er det jeg siger. Husk nu at tage jeres fælge, også selvom at I kører i elbil. Der er jo mange, der har den tendens til at tænke, at bare fordi jeg kører i elbil, og jeg bruger ikke bremserne på samme måde, i hvert fald ikke bremseskiven og alt det derinde, som en fossilbil, jamen så behøver jeg altså ikke tage min fælge og flyvrosfjerner og alt det der, i hvert fald ikke lige så tit. Og der er jeg bare nødt til at sige til jer, at virkeligheden er så anderledes. Der er man altså nødt til at bruge den ret relativt, når det er. Og især hvis man er en, der kører mange kilometer om året, eller om måneden, eller et eller andet, så er det vigtigt, at man lige får taget den en gang imellem. Så ja, men jeg tænker, vi spuler af, og så påfører vi noget forvask om på bagklappen først, så kan I lige prøve at se den der 50-50 måde der. Og så får vi bare det hele skummet ind, eller i hvert fald sprøjtet ind med forvask. Sådan der, så fik vi lige bilen skyllet af, eller fælgene skyllet af for fælgerens. Så det jeg lige har taget med hen til nu, det er bagruden, som I tydeligt kan se. Og så det vi lige gør, det er at vi tager lige vores Active Foam her, og så prøver vi lige at få halvdelen af den. Og så kan I lige prøve at se, hvor effektivt det er, når det er, at vi sprøjter på. Så vi tager lige halvdelen af vinduet her. Sådan her. Så kan I jo se, at det sidder og hygger sig. Og vi tager lige vores højtryksrenser her. Og så prøver vi lige at skylle af. Spuler vi lige over væk fra det andet snavs her. Ja, så retter det selvfølgelig over. Typisk. Men ja, jeg ved ikke om vi kan se det herover, især hvor man kan se der, hvor der ikke er sprøjtet med noget forvask eller til vand eller noget som helst. Og så herover, hvor det er, at man tydeligt kan se, hvordan lakken får den her, jeg ved ikke, spejlblanke effekt. Og som jeg nok kan huske fra min tidligere video, så vaskede vi jo med det her Koch Kemi CES sidste gang, som har jo stadigvæk den her super fine hydrofobiske effekt. Så det er jo aldrig skudt. Så det jeg tænker vi gør nu, det er at vi tager lige og
sprøjter resten af bilen ind med forvask, og så lader vi det sidde på en 5 minutters tid, og så sputter vi lige af bagefter. Så har vores Active Foam, eller vores forvask, sidder og hygge sig i en 5 minutters tid nu. Så tager vi bare lige vores højtrenser, og så skyller vi bare lige af. Så fik vi bilen spurgt af for forvask. Så, og som I tydeligt kan se, så kan I jo se den her super fine hydrofobiske effekt. Bare sidste gang vi vaskede den. Hvordan det rette de perler ned af lakken, også på forruden. Og det skal altså lige sige, det er jo bare en tape. Så det er jo ikke en dedikeret på samme måde som Canon Code eller nogle andre ting til at forsejle med. Så jeg synes, den gør det skide godt. Jeg er slet ikke blown away med det. Så, men jeg har taget min Kokemi RW her, og så prøver vi at lege med det. Nu tager vi lige og tager et panel ad gangen, lige for at se hvordan det bliver. Så vi tænker, at vi tager forklappen her først, så kan I lige se hvordan det er. Og vi sprøjter på lige så stille og roligt her foran. Og det dufter jo som til altid super godt. Så tager lige fonden hernede. Sidste tredje tager vi som altid til sidst. Og det jeg tænker vi gør, det er at vi tager vores spand her, og der er kun ren vand i. Ingenting andet. Undskyld. Og så tager vi vores svamp her, og så dypper vi den lige så stille i. Og den kan altså bare være mega meget vand i. Prøv at se her. Og det der er med det, er at den skal ikke svømme i vand. Altså man skal lige være sådan lidt ved. Sådan der. Så tager vi bare og kører, ligesom vi gør normalt, med en skyllefri vask. Og ja, det gør den effektivt, må man sige. Så er der nogen, der vil spørge, jamen hvorfor er det, du putter lige den her pumpespray? Og ja, hvorfor ikke? Fordi det er sjovt at lege lidt med, for at se om det er noget, der kan lade sig gøre. Jeg havde faktisk gået og tænkt lidt over, om det er noget, man kan putte i en skumlanse også. Men så er det jo ligesom den her skyllefri, det forsvinder lidt, synes jeg. Men det kunne da være meget sjovt at prøve at se, om hvordan den vil skumme i en skumlanse, bare for at se, om hvordan det gør. Sådan der. Så skal det jo bare tørres af, når det er. Så den gør det super lige så effektivt, som hvis vi gør det normalt i en skyllevaskespand. Ja, jeg tager resten af bilen, og så får vi lige taget af, når det er. Så fik vi hele bilen vasket af med Rapid Resistance Wash. Så det er jo super fint. Bilen den skinner, ser ud som ny. Så det vi skal have gjort nu, det er det sidste, og det er vi skal lige have taget af her. Og det tager vi bare lige vores tørrhåndklæde her, og gør som vi plejer. Som vi kan se, så glider det jo bare af, som om det var ingenting. Så. Og det er jo en super effektiv måde at gøre det her på. Og det er jo især skide smart til dem, som der ikke har noget vand løbende, ligesom jeg har herhjemme. Det kan også være, at man bor i en lejlighedskompleks, hvor det er, at man ikke har en vandhane, eller generelt har rendende vand til rådighed. Så sådan noget her, som det her, som jeg gør her, det kan være super effektivt. Den bedste måde, hvis det er, at man for eksempel læser overhovedet ikke rendende vand, det er jo så selvfølgelig ikke at have håndtagsrenser til at spule af med. Så kan man jo gøre det, at man kan tage sin forvask, og så putte det i en pumpesprayer, og så putte ren vand i sin pumpesprayer derefter, og så skylle af. Ellers så kan man tage sin RW, altså Kokkemin der, den skyllefri shampoo, putte den i pumpesprayeren, og så påføre på bilen som sådan en forvask, og så tage noget vand derefter, og så putte det i sin pumpesprayer, og så skylle af.
Det kan også være en effektiv måde at gøre det på. Hvis det er, at med ens bil den nu er lidt mere snavset. Men generelt, så den her skyllefri shampoo, så anbefales det jo ikke, at bilen er super mega møget til. Det kan være for eksempel, hvis man havde kørt i en skov, eller et eller andet, noget meget mudret terræn, så vil jeg sige, så vil jeg ikke anbefale at bruge skyllefri metoden. Så er det nok bedre at køre hen til en vaskehal. Altså de her gør det selv pladser. Du kan sgu ikke køre den i vaskehal. Men køre hen til de her gør det selv vaskestationer, eller hvad man kalder det. Og så kan jeg gøre det der. Og ellers, så er det jo selvfølgelig bare at bruge den derhjemme på P-pladsen, hvis det er det eneste sted, man har at gøre det med. Sådan der. Så er det jo done. Det var super nemt. Så det behøver ikke være mere avanceret end det er. Så det er egentlig bare det, vi viste i den video her. Det var faktisk bare lige, hvordan vi lige prøver at bruge den her RW i en pumpespray. Og så se, hvordan det fungerede. I stedet for at putte den ned i en skyllevaskespand, hvordan som vi traditioneltvis vil gøre det. Så er det også en super effektiv måde at gøre det på. Og så hvis man bare tager en skyllevaskespand, eller en vaskespand er det så, skyllespand, whatever man vil kalde det. Og så bare med rent vand i. Og så bare dypper sin svamp dernede i, sådan relativt. Så fungerer det super fint. Og bilen den shiner. Det er perfekt. Og det er super effektivt den måde at gøre det på. Så det var bare det, jeg prøvede at demonstrere i en video her. Det var det lige, at hvordan man lige kan gøre det på den måde her. Ikke 100% en hybridvask, men derovre af. Jeg skal lige prøve at vise i en video og forklare lidt om, hvad hybridvask det er i en anden video, hvis det er noget, I har interesse i. Så kan jeg lige prøve at forklare lidt nærmere om det, og hvad fordelen ved det er, og hvorfor man egentlig kan gøre det, eller nogen gør det. Så jeg vil bare sige tak, fordi I kiggede med i den video her. Jeg håber, I kan bruge til noget. Hvis der er nogle spørgsmål, så skriv til mig. Så skal jeg nok vende tilbage, når det er, jeg kan. Og så vil jeg med, så har jeg også rigtig god bilfærd løst derude. Det er jo super lækkert vejr. Selvom der er toget i dag, så lå de super lækkert vejr, 13 grader eller sådan noget, og fuld solskin. Så det er jo, det kan vi ikke klage over, når der er solen inden begynder at titte frem. Så ja, det var bare det. Og så håber vi ses i næste video. Og så må jeg have en rigtig god dag derude. Hey.